Vi bliver studenter i dag. Ej, jeg har det så skidt. Jeg skal op om en halv time. Nu kommer sin skov ud, snart ud. Ej, nej, det kan jeg ikke klikke tåde, altså. Nu er vi begge to. Godmorgen alle sammen, og velkommen tilbage til vores kanal. I dag der er det tirsdag den 26. juni. I dag der er det en meget stor dag for Helena og jeg. Det er en dag, som vi har set frem til i rigtig mange år nu. Og det er simpelthen fordi, at vi bliver studenter i dag. Det er så vildt, det er så vildt. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Klokken den er 4:15, og jeg kan ikke sove mere. Men det er fint nok, fordi jeg skal også køre rigtig tidligt hjemmefra. For jeg skal op, min eksamen starter klokken 8. Og jeg skal være der lidt før, men jeg er sådan helt, jeg ved ikke, jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan jeg har det. Jeg er sådan, jeg ved ikke, det er som om jeg ikke er så nervøs lige nu. Jeg er bare sådan, jeg er sådan lidt rørt på en eller anden måde. Jeg er mega glad, sådan jeg glæder mig for sindssygt. Altså, jeg forstår det ikke, det er så sindssygt. Men ja, jeg snakker lige lidt lavt, fordi klokken den er kun lidt over 6. Min familie sover stadig. Men i dag, der bliver min søster, Helena og jeg studenter. Vi har været så heldige at blive samme dag, stort set på samme tid. Og jeg har simpelthen haft den værste nat nogensinde, den har været så ulydelig lang. Så det var mega frustrerende, fordi så begynder jeg at stresse over, at jeg ikke har fået nok søvn osv. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Jeg har et for vildt, altså jeg kan ikke finde ud af det. Men jeg tror lige, jeg vil lave en kop kaffe. Og så vil jeg lige prøve at kære lidt ned. Den her vlog, den kommer så til at, være en blog fra, når Helena og jeg bliver studenter. Så I får ligesom lov til at komme ned for, vi bliver student og hele dagen, og se, hvordan det forløber. Så ja, vi håber super meget, at I har lyst til at se med. Jeg har sådan tingene liggende klar her. Her ligger alt mit AT, mit talepapir, og min hue ligger her. Og jeg kan slet ikke, det er så vildt. Og så har vi pakket sådan en kurv her, med sådan nogle snacks og sådan noget, og så tager vi noget champagne med og sådan noget, som vi skal drikke bagefter. Så det er bare mega cute med sådan en kurv. Jeg glæder mig bare så meget. Altså sådan, at til at se min familie bagefter, når jeg kommer ud, og det er min storebror, der skal give mig huen på, og jeg glæder mig bare så meget. Det bliver så vildt, altså. Og når jeg var her, er det skidt. Ej, jeg har det så skidt. Jeg ved ikke, altså, det hele det kører bare rundt i min krop. Vi kan slet ikke være i den. Det er bare sådan, nu skal det overstå os, hun skal på hovedet. Og så kan vi trække vejret igen og leve igen. Så måske? Ja. Så blev klokken 7. Og vi kører nu. Vi skal lige hente min storebror. Og så kører vi op på skolen. Vi vil være sådan i rigtig god tid. Så vi kører nu, og jeg har det syret. Men ja. Har du det også syret, mor? Jeg var spændt. Men ja, det er som om jeg ikke føler, at jeg sådan er nervøs lige nu. Jeg tror, det kommer rigtig meget, når jeg står ude foran lokalet. Så er jeg kommet tøjet, og jeg er færdig. Formodet så også lige at kaste op inden. Det var rigtig dejligt, men der var ikke så meget at kaste op, fordi jeg ikke rigtig kunne spise noget, så ja. Det er irriterende, at ens næver er så voldsom, eller hvad hedder sådan noget. Man er så nervøs. Men ja, nu der har jeg pakket mine ting, og så skal vi op til skolen, fordi så skal vi se Helena blive studerende først, og så går der en halv time, og så skal jeg ind, og så er det min tur. Det er så mærkeligt. Jeg kan ikke forstå det. Jeg kan seriøst ikke forstå det. Men ja, vi ses over på skolen. Jeg er på skolen nu. Og ja, jeg skal op om en halv time, så der er lidt tid til. 9 minutter. 8 minutter. Jeg er nu. Vi kommer op på skolen nu, og jeg har fundet Lou og Sara og Helenas familie. Og Helena, hun er inde. Hun har snakket i 12 minutter nu. Så hvad er det, nu skal hun til at svare på spørgsmålet? Ja, nu burde det være dialogtid, så hun skal svare på nogle lækre spørgsmål fra sensor og lærer. Jeg tror, hun nailer dem. Ja, det tror jeg også. Hun har styr på hende. Så ja, vi håber... Du er ikke så nervøs, nej, overhovedet ikke.
Ej, totalt meget, men hvem er ikke det? Vi kunne tage fingre og boller, Alena. Vi venter på, at Alena hun kommer ud, og jeg vil skide bukserne på hendes vej. Du er lidt rød i hovedet, hvad så? Ja. Ej, mit hjerte. Helt dårligt. Nå, sagde hun følte, det gik godt. Ja, ja, det er lidt for sten. Sådan, Helena. Nå, okay, så styrer vi det lige her. Hvad sagde jeg? Hvad sagde jeg? Er du god? Jeg er jo tørt. Åh, hvad er det farligt? Nå. Helena. Helena. Åh, hvor er du god. Tak. Tillykke. Emma, hun tuder. Ja, jeg filmer til bloggen. Og Emma, hun står og tuder, det er mega cute. Så Helena, så er du færdig. Ja, jeg er så glad. Du er så smuk. Tak, Lille. Så er du en lettet for fri fugl. Og Lolle er lige om lidt lettet. Jeg er også lige om lidt lettet. Og så kan vi alle sammen være lettet og fri. Jeg glæder mig til, at vi alle sammen er lettet. Så nu skal Helena ud og erobre verden. Ja. Så er det mig, der opdaterer. Status er, at Signe er gået op til eksamen. Hun er meget nervøs, og herude så står vores alle sammen studine Helena P. Se lige, hvor cute hun er. Hej. Hej. Jeg har lige overtaget vloggen en gang. Det er jeg glad for, Lule. Ja, men det var da godt, Helena P. Men her står jeg. Sammen med mig. Og det er huemanden. Det er vigtigt lige at sige. Bruger YouTube her. Ja, og han gav huen på. Ja. Så Helena er blevet student, og nu er det min tur hjem lidt om 10 minutter, og jeg dør langsomt indeni, og jeg kan slet ikke være i min krop. Og nu sidder jeg lige op på rummet og ved at sunde mig. Det hedder det. Men jeg kan ikke bruge grusfingre. Jeg synes, det var svært at snakke lige pludselig psykologi om omsorgsvind, og det var bare... Gør I det? Ja. Nu kommer Sines gård ud. Lige om lidt. Sis er klar. Med Sines hue. Ej, det er for vildt det her. Nu kommer Sines gård ud snart ud. Og skulle lige pakke sine ting og sådan noget. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Ej, du er god, Sine. Ej, nej, det kan jeg ikke så klikke tåle, altså. Signe Skov fik tøj, og jeg græder. Ja, der gik 2 sekunder, og så åbnede de døren. Sådan, de har bare været sådan, okay, hun skal bare tøj. Okay, jamen, de sagde, det var ikke til diskussion. Det var vi begge to færdige. Siger du som det første? Det ved jeg ikke. Det var sådan noget public service.
dannelse af mennesket, og jeg ved ikke. Jeg fik 12. Ej, hvor er det godt. Okay, så har der slet ikke nogen godt til. Tak, selvom du skal have den på. Så. Ej, de sagde, at de havde lært noget nyt i dag. Det er godt. Jeg ved bare, at Helena var i rummet, når folk lærer noget nyt. Og så stod jeg bare og tænkte, hvordan ser tre 12-talspiger ud? Okay. Ja, det vil jeg gerne prøve at påstå. Er de pæneste 12-talspiger, man overhovedet kan finde på? Tak, Lulings. I'm so proud of you. Nu er vi alle sammen færdige. Sis er lige blevet færdig. Så nu er vi alle sammen færdige. Så nu kan vi virkelig puste lidt ud, sådan for real. Fordi alle er done. Yes. Og Signe så er Sis færdig. Sis er færdig. Yeah. Og nu er vi alle sammen. Jeg skal lige se, hvor søde I ser ud. Ej, I ser flotte ud. Er I lettet? Ja. Yeah. Nu er vi glade, ikke også? Så har vi været ude og få taget billeder nu, og vi er alle sammen blevet studenter, og jeg er bare så glad. Så er vi kommet hjem igen, og Helena og Sis og jeg, vi er blevet studenter. Og nu, der skider vi alle sammen? Nej, det gør vi ikke. Vi skider ikke. Men nu, der er jeg som sagt kommet hjem, og jeg forstår det. Altså, jeg forstår det. Her i morges, der står jeg lige her, og er ved at dø og skide i mine bukser af ren nervøsitet. Og jeg kunne slet ingenting. Og nu, der har jeg hun på. Ah, jeg er så glad og så lykkelig og lettet, og jeg ved ikke hvad. Det har været så mange følelser på en og samme dag. Både at se Helena og være nervøs på hendes vejen og på min søsters vejen og på min egen vejen. Ej, det har simpelthen det har været kaos. Men vi fik simpelthen alle sammen 12, og jeg er så stolt af os alle sammen, og jeg synes bare, vi er bare seje. Det synes jeg simpelthen, vi er. Så jeg er så glad og lettet. Men nu, der er vi så kommet hjem igen, og min mor og morfar og min kusine Agnes er kommet med hjem. Og så skal vi have kage, og vi skal have nogle sandwich og sådan noget. Jeg har slet ikke fået mad hele dagen, så jeg altså sådan, jeg vil besvime. Så er vi lige kommet hjem til Solrød igen. Og nu er jeg bare lige her med mutter og storebror. Og vi skal lige ind på café lige have noget mad. Fordi klokken den er 12, nej halv 1. Og vi har været oppe siden klokken hvad? Jeg har været oppe klokken 5. Jeg var klokken 6. Ja, og vi har været på skolen hele dagen uden at få sådan rigtig mad. Så nu skal vi lige ind og have noget mad. Har vi fået kage, og vi har fået sandwich, og vi har åbnet gaver. Men ja, jeg vil slappe af imens. De skal se landskamp, og så ja, skal vi ud senere og spise. Det glæder mig rigtig meget til. Det bliver rigtig dejligt og hyggeligt. Så er der landskampstemning. Hvem hæpper vi på? Danmark selvfølgelig. Hej alle sammen. Klokken den er 6:15. Og vi skal ned og spise ned i Køge på noget, der hedder, hvad er det, den hedder, mor? Brasserie Bau. Er den hedder? Så der skal vi ned og spise kl. 19. Så jeg har lige taget en lille skyller. Og så skal vi dernede og spise og have det hyggeligt. Og man kan få noget lækker tapas dernede. Så ja, det bliver bare mega hyggeligt. Så er vi i bilen igen, og vi er på vej til restauranten, og vi glæder os til mad. Run, run, I don't wanna be right, right. Vi
Hej Signe. Hej. Vi er kommet på restauranten nu, og det er bare så hyggeligt. Jeg føler, man sidder sådan et italiensk sted. I sådan et italiensk restaurant, lille gågade. Hvad kan man blive ved over? Det er dejligt. Helenas bedste aften i mit liv. Ja. Men også min. Også din. Mit liv er perfekt. Gode mand. Det er mig, der har givet ind den der fucking hue på. Mig, og jeg har ikke engang selv nogen hue, men jeg var nosser nok til at give hende en på. Hvad siger I så? Så er der is. Det smager så godt. Andreas, han havde hår i sin is. Det var ikke så langt, men det var lidt langt. Ja. Så er vi kommet hjem igen efter et rigtig hyggeligt, det hedder ikke et, det hedder en rigtig hyggelig aften. Og vi fik noget lækkert mad. Jeg er rigtig mæt. Jeg fik min elskede tiramisu. Så ja, jeg er rigtig glad, og min mave er rigtig glad, at jeg har fået mad igen. Det har den ikke rigtig fået så meget af den her uge, på grund af nervositet og spænding, og jeg ved ikke hvad. Det er bare så rart, at jeg har fået den her på mit hoved, og at det er gået så godt. Men jeg tror virkelig, det har været, den her dag, den har været perfekt. Den kunne ikke have forløbet meget bedre. Jeg kan ikke forstå, at både Helene og jeg, vi formåede at næle den her eksamen, og så bare, hvor tål, det er så vildt. Jeg er så stolt, og jeg er så lykkelig og glad og lettet, og bare alle de bedste følelser er i min krop lige nu. Det er sådan, det er bare virkelig, virkelig, virkelig en glædelig dag. Men det var faktisk alt for den her dag. Jeg skal ikke mere, jeg skal virkelig slappe af, jeg skal i hyggetøjet, og så skal jeg bare nyde, at jeg ikke har mere stress og ikke mere forventninger og pres op i min lille hoved. Nu kan jeg få min skulder ned og være lettet. Men ja, det var altså alt for den her vlog. Vi håber, at I kunne lide at se med, og I synes, det var sjovt at se eller få et indblik i, hvordan det er at blive student, og hvordan det foregik for Helene og Helena og jeg. Tusind tak, fordi I så med, og så må I bare have det rigtig godt, til vi ses igen i næste video. Hej hej!